til det der. Øj, der er long jump! Det var en... Danny, styr dit long jump! Fik dig, Danny! Som jeg her i det var en 2 episode. 2 episoder. What the fuck? Chok! Fuck, jeg havde long jump. Jeg dræber dig, på rolig. Okay. Niklas, lad mig klare mappet. Spæk mig. Jeg skal lige se min ordentlige babe-skills. Hvis du har nogen. Og hvis vi når op til 30 subs, så er der en special. Og 100 subs. Nej, jeg spiser ren chili. Gjorde jeg op i skolen. Ej, hvor ulækkert. Fuck, det var stærkt. Ej, så kan man heller ikke. Nej, så er det mig, altså. Det var ikke over, det er det. Så jeg skrev. Freebunner! Jeg freerunner ikke. Snydt! Ui! Det var lige ved at blive snuppet mig. Jeg lover, jeg gør det. Sagde hun noget i går. Ja, det sagde jeg i går. Jeg gad bare ikke til at vente, altså. Damn, motherfucker, den der så cool der. Øj. Skal jeg bede Jeg skal lige skrive RTDC, hvad jeg får. Ej, Oh my god. skal jeg finde mit yndlingsmap? No. Jeg kan ikke huske, hvad det hedder. Det hedder de. Ja, det er hot dessert. Til Willy, guys. Så freerunner jeg bare imens. Tag et. Og det må så være glædeligt, fordi det er den 24. det her. Ej, det er den 25. Ja, 25, fordi vi filmer om natten. Midt om natten. Ej. Nu vil jeg bare komme midt om natten. Du. Og så skifter en bane. Oh my god. Det er min yndlingsmap. Jeg bliver sur. Jeg har bare fået sådan nogle gode ting, mand. Jeg fik Og er det mit yndlingsmap? Det ved jeg ikke igen. Jeg heller ikke. Fuck, det er mit hader med. Ej, det er kraftigt ikke. Det er mit andet. Ej, 30. Eller for hans smuk. Ej, det gør en ting, du får det. Nej, jeg er ligeglad. Skal vi ikke bare... Nej. Skal vi ikke bare kille os og se, hvem der røber til? Du killer dig. Jeg killer mig. Jeg killer mig. KL. Jeg er den første. Kig mig. Niklas, skal du bare se. Ordentlig B-up skills. Kan lige spørge mig lige. Nej. Nej. Jeg skal ned. Ej, jeg blev burnet. For helvede. Der er ild i mig for helvede. Jeg flasher mig selv. Jeg kommer lige til at flashe dig lidt. Au. Så skiftede. What the fuck? Hallo, jeg flasher ham. Der fik du mig godt nok ikke. Der fik du mig. Jeg mistede et HP selv. Danny, så tager det bare sikkert. Ralle, kan der komme et dagens spørgsmål, please? Ja, dagens spørgsmål. Nej, det vil jeg spørge. Hvad var jeres yndlingsgave, I fik til jul? I skriver i beskrivelsen, ja. Nej. Kommentaren, ja. Ja. Den, du får lov til at klare med. Hvem er det? Det er mig.
Han lyver. Han lyver. Han smadrer dig der. Danny, du tør ikke hoppe ud på dem der. Altså, Danny, stå på midten af dem. Danny, det der kan du bare bede om. Bare bede om. Ild skader ikke. Jo, det gør. Det skader et liv. Du skal bare skynde dig op. Bare skynde dig op. Prøv at se. Se. Åh, jeg er dårlig til det. Du er god til at ramme den. ja, det er Danny. Åh, det er Danny. Ej, kom vi. Karli, Jeg bare fra ham. Hold, hvad sker der? Jeg vender på hovedet. Jeg ved ikke, hvad jeg laver. Ej, så lad være med at tro til det. Den her runde, så er vi færdige med episode 2. Fuck, du kan ramme den. Jeg ved ikke, hvad jeg laver lige. Jeg ved ikke, hvad for en vej. Danny! Oj! Hvad skal jeg seriøst hen? Ej, jeg kilder altså mig selv. Danny, ikke nak mig. Fuck, du er dum! Jeg kommer bare til at bruge dem, jo. Ralle, kan du ikke lige spække mig? Jeg kan ikke finde ud af det. I sidder seriøst fucking fast. Ordentlig sybeopskald. Og så kommer jeg til at bruge Hvorfor er det altid der? Ej, hvor er det her Oh my god. Fuck, han er nu ham der til at bede ham. Sej, det er noget til fælles. Jeg er sgu da bedre end ham. Det siger han bare. Jeg står lige for en bil. Tand dog, Danny. Okay, hej YouTube. Vi Hej. ses næste video.